Vi har observeret dig lave et forsøg om dannelsen af eten, og her er vores rapport. En blanding af etanol og koncentreret svovlsyre overføres til sugekolben, som så forsynes med en prop og gummislange, og det opvarmes forsigtigt. Det hele står i et stinkskab, som kan ses på billedet, da gassen er giftig. Det bobler en smule, da de to stoffer møder hinanden. Efter der er kommet varme til, begynder det at ryge fra kolben. Gassen begynder at komme igennem slangen. Svovlsyren fungerer som katalysator til eliminationsreaktionen, ligesom varmen øger reaktionshastigheden. I eliminationsreaktionen dannes eten, der går på gasform, da den har lavere kogepunkt. Der dannes et sort bundfald i væsken, og dette kan være carbonsulfider, der dannes ved svovlsyrens reaktion med alkoholen eller andre reaktioner, som danner rent carbon. Gassen ledes gennem brun vand. Gassen er kommet igennem slangen, og vandet er begyndt at boble. Farven forsvinder stille og roligt. Etens dobbeltbinding bliver brudt ligesom dibrombindingen, og der dannes en binding fra hvert C til hver deres bromatom, og dannes dermed 1,2 dibrom-eten, der ikke har farve. I selve glasset med gassen har gassen en hvidlig farve. Eten brændes af i det, der ligner en fuldstændig forbrænding, da der ikke var nogen farve på røgen, og den ikke kunne ses. Da der bliver sat ild til gassen, kan man se gassen blive brændt af, og det hvide forsvinder stille og roligt, som man ser her.